Undskyld. Nyder du revyen? Jeg har vist ikke rigtig fulgt med. Hvorfor? Er du trist? Ved du godt, at det er mere end 3 år siden, du sidst har spurgt, hvor godt jeg havde det? Altså, lige bortset fra ham, fyret nede i Vamp Drive. Sådan har jeg det også. Min bedste ven, det er flaskebranden nede fra Netto. Du er heldig. Han siger aldrig noget til mig. Altså, bortset fra bund først. Tager du aldrig ud og møder mennesker? Det jo. I sommer var jeg på vildbakskampen i Sverige 14 dage. Og det eneste levende væsen, jeg mødte, var et gammelt æg og et vildsvin. Mødte du et vildsvin? Ja. Blev du bange? Nej, så nogle møder jeg tit. Gør du det? Ja, jeg har sæsonkort til Brøndby Stadion. Så møder du der mennesker. Jeg ser selv FC Helsingør. Og på det stadion, der er man så næsten altid helt alene. Man tænker så godt, når man er alene. Jeg har fundet ud af, at kvinder har meget svært ved at håndtere min muskulinitet. Jeg tror, min varme skræmmer dem. Så tror jeg også, jeg er lidt ligesom solen. Først så tiltrækkes de. Men så blændes de, når de kommer for tæt på. Min tante sagde engang til mig, Astrid, du er ligesom solen, blot uden varme. Den gubler ved yndlingsfarve. Kan du huske den der Shubidua-sang med må man lugte af sig selv? Nej, det hele skal dufte af vel. Sådan har de fleste det vist nok med mig. Kan du godt lide naturlig hårvækst? Nej, jeg er mere til en glædeluk. Nå, så. Men hvis jeg nu tager hornbrillerne af, så kan jeg ikke se en disse. Og med mine polypper, så kan jeg ikke lugte noget som helst. Jamen, ved det så siger du gerne vil... Inviterer du mig ud? Ja, tak. Endelig. Så var det forkert, når min tante sagde til mig, Astrid, svag og behag er forskellige, og derfor bliver alle kvinder gift og alt mad spist. Altså, lige bortset fra svineleveren, Astrid. Det er der sgu ikke, der gider. Kom, min lille svinelever. Min hornugle.